jeg tænkte, det var ikke så galt. Byg bare satan, det sviger. Hvad er der galt? Jamen, jeg har bare mistet det skin om i lille eller om tå fra en myggestik. Tænker den er bøv. Så jeg tænkte, der hvor der ikke er noget skin, der sætter lige noget sprit over. Det kan godt mærkes. Ja, den filmer dog. Ja. Sådan. Den er fandme fyldt helt op. Jamen altså, hvad fanden havde de regnet med? Det er mig, der har skidt lige der. Den store pølle der. Nå ja, den er ved at være fyldt op af udhus. Så det er på tide, at vi skal til at grave en ny hul. Det er på høje tid. Hvad laver du, Hans Ulrik? Jeg er lige i gang med at lave noget VVS-arbejde. Hvad synes du, der er det vigtigste, når man bygger et udhus? Graver et hul? Det er det vatter. Strike anywhere matches. Lige over fjeldrev. Nå. Det er jo en stor dag i morgen jo. Vi holder jo indvielse af den nye shitter. Så vi skal lige se pæne ud jo. Endnu en camp var klargjort, og vi vandrede videre til den sidste camp, hvor vi skulle mødes med Brandon. En tur på godt 20 km. Jens Martin Damgaard, den gamle patruljesoldat. Han er blevet træt af det forbandede bushwagon. Så nu har han indset at se på kortet, at hvis man bare følger den her lille å, så skulle man gerne komme frem. Det kan godt være, at jeg bare lige skal hjælpes op herfra. Nå, var det eller hvad? Afgrød ligesom mor hun laver den. Nyt under de bedste forhold. Et presset folk, der gør sådan noget. Jo, jeg synes, at det er meget nemt at gå her. Altså, det synes jeg. Jeg er sgu ligeglad. Jeg er våd i forvejen. Så længe jeg ikke bliver våd til længere op end knæet, så er det fint. Men det kunne fandme være fint, hvis der må være et trail, der går derud af. Ja. Det blev endnu en lang dag. Kolde, våde og trætte så vi Brandon flyve over os, og endelig nærmede vi os søen.
sagde lige, at han ville give mig en lille flyvetur. Det er sygt fedt. Jeg glæder mig være med til. Efter vi kom til Nagano her. I går aftes. Omkring kl. 1. Var det ikke cirka? Jo, det var, nej, jeg tror det var sådan halv lidt eller sådan noget. Lidt. Det er ikke galt. Var ved campen og havde fyret op og Madklar. madklar. Det var fucking lækkert. Skide lækkert. Brandon fløj os tilbage til ranchen, hvor hestene var ankommet. Just like a cowboy. Jim Wayne. Jim Wayne. Hvordan er det at være på den hest, Martin? Men er du klar på det? Ja. Kom on, Rip. Ej, der røg pat. Satan. Oj, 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 oj. Wow! Hestene manglede lige at blive skoet, og så var vi klar til sæsonen. Men efter 3 år som cowboyter uden uheld, skete det der måtte ske før eller siden. Jeg fik en gevaldig røvfuld. En opdatering på, hvad der skete. Jamen, det er næsten... Jeg har faktisk lidt svært ved at give en hel opdatering på, hvad fanden der skete. Men som jeg fik sagt et par gange i går, det var nok noget med en hest. Og ja, det er mig. Ej, det er også mig. Det er fandme mig, der dummede mig. Men nå, den er dum hest. Det er godt nok også, det er en hest, ikke? Det er en ny hest, jeg kender den ikke. Men den går så amok og trækker tilbage. Altså, den pæl, den er bundet til, den trækker den så med sig. Og den rammer så mig et eller andet sted på kroppen. Så jeg har hørt, at det skulle se rimelig vildt ud. Jeg kan ikke huske det så meget, men så ryger jeg ind under den her hest. Og fordi vi har nogle andre heste bundet til pælen, så kan hesten ikke komme væk. Så jeg kommer til at stå indenunder, eller kommer til at ligge indenunder den her hest, der bare bliver ved med at stå og trampe lidt på mig. Indtil at Hans Martins her, som ægte held, kaster sig indenunder og får revet mig ud. Men jeg kunne godt mærke, at det var alt for godt med mig. Jeg havde ikke rigtig lige helt styr på, hvor fanden jeg var, og hvad jeg lavede, og hvad datoen var, og om hvad der lige var sket og sådan lidt. Så jeg endte med at ryge med en ambulance. Efter mit lille uheld, så er jeg tilbage i sadlen. Det føles egentlig ret godt. Det er fedt. Let's go.
Så er det lige før det sker. Det er lige før det sker. Vi er sidst i juli, og nu har vi gjort alt klargøringsarbejdet. Ja. I morgen tidlig, der sadler vi op, og så rider vi ind i området med... Ja, vi skal afsted med 10 heste, som jeg kommer til at jage med hele sæsonen. Og du rider med ind, og så derfor så bliver du hentet med et fly. Ja. Og så kommer du over på en anden forjagt. Ja. Og vi Så skal det er skide godt. på backpack hunts. Jeg begynder efterhånden at være mig selv igen, efter at have et lille uheld. Med en hest, der gav mig røvfuld. Så nu prøver vi lige at se, om det ikke går. Det skulle det helst. Ja, lige præcis. Ellers så, ja, vi håber bare, at vi har det rigtige udstyr, og, fordi der er ikke rigtig noget at gøre. Du kommer til at være derinde i 3 måneder, og så må du bare håbe på, at du har alt det, du skal bruge. Vi har lige lavet sådan en specialordre tobak, der helst skulle komme ind på et tidspunkt. Ja, Det fandt vi ud af, puha, det er godt nok dejligt, hvis man lige kunne få sådan en stop pive. Ja, lige præcis. Så det satser vi på, at det kommer ind. Ja. Men ellers så bliver det bliver fucking fedt. Det bliver skide. Kæft, jeg glæder mig til at komme i gang. Det gør jeg også. For at se, hvordan hesten er og sådan noget. Ja, så ellers bare gå i gang med jagten. Ja. Det bliver sgu sjovt. Så i morgen og de næste par dage, der er vi sammen. Og derfra så bliver vi så splittet op. Så går der nok en måneds tid, inden vi ses igen. Ja, og så har vi et par jagter sammen. Så det bliver skide godt. Det bliver fedt. Ja, vi glæder os. Ja, jeg har ikke noget godt til jer. Det bliver skide godt. God hyper. Hey. Ja, god hyper. Ja. Ja. Fantastisk gode heste. Vi er lige kommet afsted. 10 heste. 4 folk. Tanner, han er i front. Han er guide. Så kommer Courtney. Hun skal være med som hjælper og wrangler. Og så er der Marsen. Han er bare lige med til at ride ind her i dag. Og han er lige med i morgen også. Og så mig, som der så skal være wrangler. Så det bliver pisse godt. Nu har vi lige... Ja, vi ved ikke rigtig, hvor langt der er. Vi regner med en 10 timer cirka på grusvej. Og så stopper vejen, og så bliver det ellers bare ind i vildmarken. Yeah. But I'm the only third wrangler. It's okay. Der bliver fløjet en jæger ind, som skal med Hans Henrik og Tanner, og jeg bliver fløjet ud. Jeg skal på backpack hunt sammen med Austin og Brandon. Ja, så det bliver et farvel i en måned, Ja, cirka. cirka. Og så skulle du gerne, efter planen, så skulle du gerne komme tilbage og have en jagt sammen med mig og Tanner igen. Lige præcis. Men du har da lige snus lidt til heste og sådan. Ja, lige præcis. Lige fået en smagsprøve. Men det er simpelthen sådan en fantastisk morgen, vi har hernede. Ja, det har været noget skodvejr indtil videre. Men... Indtil videre har det været rigtig dårligt, men nu bliver det skide godt igen. Bom, bom.